Yes, god aften. Jeg har lige været en sen aftentur i Netto. Blev 119 kroner. Så med der til avisen om 2 minutter. Det er en god blød saltelakrids. Så spiser 5 stykker. Lad os bare lige pakke det væk. Så er jeg set mere lyst til nogle, nogle barbecue chips. Der er flere eller andet år siden, jeg har fået nogle. Så lidt smule fris, så sådan en vingummi her lang. Sukkerfri, men det skal være fisse. Og vingummi. En helt biflop, 10 kroner stykke. Det var billigt. Det koster vist nærmest 25 kroner. Det er svært, som jeg godt kan lide. Så er der rigtig mange kalorier, altså 540 kalorier 100 gram, så der er altså 1300 kalorier for en her. Altså rigtig mange kalorier. Blandet saft ind, jeg kan godt se her. Lidt der. Men jeg kan godt se TV-avisen, så jeg kan ikke rigtig nå så meget af den. Så TV-avisen om 3 minutter.